skal vi åbne en box, og vi skal se, hvad vi får. Okay, det er så smalle. Vi har kørt så langt for det. For at få det. Vi har kørt det i en butik. Nå. Åh. Er I klar? Jeg fik den. Den her. Det var den der. Den her har jeg godt set på den. Den her var virkelig god. Se! Den er så fed. Og se, hvor jeg fik den her. Så den der var, den er lige bagefter Secret. Og det var en god ting.